fanden bliver du derinde? Hvem i helvede tror du er? Du er bare en lille liderbukker, slagsbror og kvartalsdranker, ligesom alle de andre. Hvad har vi her? Kaspersen, må jeg præsentere dig for et af kvarterets store seværdigheder. Det unge geni her. Danmarks håb, store slagsbror, første klasse strukkenbold, journalist, prisvinder. Ved du, hvad han fik sin første pris for? En serie begavede artikler om politiets fallit over for kriminaliteten på Vesterbro. Han er sgu også noget af det frækkeste. Jeg tvivler nu på. Jeg tvivler på, når jeg sådan tænker over det, at han virkelig er morderen. Men det vil jeg skide på. Han skal ikke slippe godt for det her. Bare find ham. Død eller levende. Bare find ham. Hvor sted er det hos mig? Bare til i morgen, mand. Nul. Det skulle da for livsfarligt, mand. De er ude efter dig hele kvarteret. De siger det efter ordre fra en sønne. Panserne også. Tag den her. Den er velholdt, og den fungerer. Og som de har det for øjeblikket, så kunne det måske være nyttigt for dem. Ved de, hvordan man bruger den? Okay, så hænder den op over hovedet. Og så baglæns. Fan. Op på væggen. Kom så! Hvad er meningen? Det her er et privat hjem. Det er god nok. Hvis I prøver på noget som helst, så trykker jeg af. Men hvis I forholder jer stille og roligt, så var der kun et par minutter. Så kommer politiet. Lad os vente lidt til Elers kommer. Hvis han er gået på natklub, så render han ingen steder lige med det samme.